Når hunden den så er blevet god til det her med, at I giver hunden apporten i munden, når den løber med jer, altså sådan her. Okay. Slip. Så kan I så begynde at gøre det, at I i stedet for at give den apporten i munden, gør det, at I lægger apporten på jorden. Sådan her. Ja. Ja. Det er slip. Så er I også for det, hvad kan man sige, moment, der hedder, når faktisk skal tage apporten ned fra jorden, er I for det med? Ja! Yeah. Slip! Det er... Slip! Ja, yeah, jeg forgår. Slip! Fordi kan I se, det der er ved at ske nu, det er jo, at jeg næsten faktisk kaster den. Jeg går over, lægger den og går væk. Ja, yeah, slip! Det. Og når man kan det, så er man faktisk ved at være der, ups, hvor man kan gøre det, at man kaster den og siger, tak hold! Det. Oh, ja, yeah. Slip! Super! Tak hold! Så I kan se, at det var ret nemt at gå fra det skridt, hvor vi lægger den ned, og hunden går over og tager den, til der, hvor vi faktisk kaster den. Er godt. Ja, slip. Er det klart? Ja, er godt. Ja, er godt. Slip. Og igen, ligesom før, når det virker med snor på, så kan I jo så begynde at træne det uden snor på. Er godt? Ja! Woohoo!